Velkommen til denne energirigtige villa i høj kvalitet med jordvarme. Et fantastisk romantisk hus, opført med sans for virkelig god kvalitet. Boligen indeholder et bryggers, et badeværelse, et værelse, stort køkkenalrum, herudover stor lys stue med udgang til terrassen og haven. Der er en dejlig udsigt fra husets stueplan og fra førstesalen, som indeholder 3 værelser og et badeværelse.